Om nogle få dage, så tager Viswas og jeg på The Making Love Retreat med Diana og Michael Richardson i Schweiz. Og jeg sidder her og mindes tilbage til for 5 år siden, hvor vi egentlig startede den her rejse sammen. Vi mødte hinanden i 2011. Og inden at jeg ligesom fortæller lidt omkring vores rejse, så vil jeg fortælle lidt om min egen baggrund, hvor jeg sådan kom fra rent seksuelt. Jeg er vokset op med et syn på sex, som ikke, som jeg husker det, gav så meget plads til selve den her meget smukke forening imellem mand og kvinde. Den var mere baseret på den dyriske drift, og ikke at der er noget galt med den dyriske drift, men det blev på en eller anden måde meget overfladisk for mig. Og det handlede rigtig meget om at lære at trykke på de rigtige knapper, så på en eller anden måde blev sex meget maskinelt. Og det syn, det tog jeg med mig, og jeg blev meget travlt optaget af at levere varen, og gik meget ofte ind i sådan en performance mode, hvor jeg var meget fokuseret på ikke at være kedelig, og at jeg skulle være tiltrækkende nok, og om han nu fandt mig sexet og attraktiv og alle de her ting. Så det trak mig mere og mere væk fra min egen krop, og jeg var ikke rigtig i stand til, jeg vil faktisk sige, det var ikke engang noget, jeg tænkte over det her med at være i kontakt med min egen krop, og egentlig gå mere efter at mærke selve nydelsen, end om at skulle levere en eller anden specifik vare. Og det betød også, at jeg var rigtig dårlig til at kommunikere. Jeg var rigtig dårlig til at give udtryk for, hvis der var noget, der ikke føltes rart for mig. Og jeg havde i perioder smerter ved penetration og følte ubehag, men jeg havde det så skidt med at skulle sige det, fordi når nu ham jeg elskede med, han så ud til at nyde det, så ville jeg jo meget nødt ødelægge hans nydelse. Og det var nok også bare mig, der var noget galt med. Jeg var nok ikke god nok, og jeg var nok ikke, som jeg skulle være, og i virkeligheden fungerede jeg nok bare ikke. Så det var sådan lidt hele den, hvad kan man sige, attitude, jeg kom med. Og det skal ikke forstås sådan, at jeg ikke har oplevet selvfølgelig dejlige øjeblikke i sex, og har også mærket nydelse. Men der var også rigtig meget af det andet, og der var rigtig meget af at hele tiden fokusere på at være over i den anden, og om de nu fik nydelse, og om det nu var godt for dem. Så gradvist så mistede jeg mere og mere kontakten til mig selv og til min egen nydelse. Og i virkeligheden er det nok det, der har gjort, at jeg begyndte at mærke mere og mere ubehag eller smerte ved elskov. Og det var egentlig hele min start ind til tantra tilbage i 2008. Men det bliver en snak for en anden dag. Da Viswas og jeg, vi mødte hinanden i 2011, så var jeg nået til et punkt, hvor jeg godt vidste med mig selv, at det her med sex, det skulle være anderledes. Jeg ville gerne ind og mærke mig selv mere. Jeg ville gerne også fokusere på min nydelse og på, hvad der var rart for mig. Og jeg vil mærke mere nydelse. Kort og godt. Jeg vil have meget mere nydelse, end jeg pt. Oplevede i sex. Og så var jeg helt klar over, at det her med at skulle tilpasse mig andre, det var ikke vejen frem, hvis jeg gerne vil mærke mere nydelse i mig selv. Og Viswas ville selvfølgelig gerne alt det her sammen med mig, men ikke nok med, at vi var nye til hinanden, så kommer vi også fra 2 vidt forskellige kulturelle baggrunde. Viswas er fra Indien, og jeg er, som du nok kan regne ud, fra Danmark. Så vi havde hver vores syn på i det hele taget, hvordan vi var vokset op, og ikke at man kan sige, det gik op for mig faktisk på det tidspunkt, hvor meget jeg egentlig led under det her kulturelle pres om, hvad en rigtig kvinde burde være, og om, hvordan jeg burde reagere, når jeg elskede, og hvad der egentlig quote unquote burde være rigtigt.
Det gik virkelig op for mig der. Så vi var lidt som to vildfarne på en ukendt planet, og vi anede ikke, hvor vi skulle starte. Vi havde en masse forventninger. Jeg havde en masse forventninger til mig selv. Jeg havde en masse forventninger til ham. Og han havde også en masse forventninger, selvfølgelig både til sig selv og til ham. Problemet var bare, at det slet ikke korresponderede med, hvad jeg rent faktisk mærkede i min krop. Den måde, som jeg har vokset op og troet, at jeg skulle være, eller skulle mærke, eller skulle opleve. Det var ikke det, jeg rent faktisk oplevede. Så eftersom at jeg stadigvæk ikke var vanvittigt god til at kommunikere, og jeg ikke kunne andet end bare sige, sæt farten ned, fordi det var umiddelbart den fysiske oplevelse, jeg havde. Det var, at tingene skal nærmest stå stille, fordi jeg er nødt til at skal ind og mærke mig selv her. Det kan jeg ikke, når det går så stærkt. Så Visvas ville gerne give mig det. Men han stod jo også lidt i et dilemma med hans egen, kan man sige, dogmer om, hvad en rigtig mand er, og hvordan sex burde være. Så han gik lidt på jagt, og kom en dag med en bog, der hedder Slow Sex af Diana Richardson. Og han havde læst den, og han giver den til mig, og så siger han, vil du ikke lige prøve at læse den her, og så se, om det er det, som du mener? Og jeg tænkte, jo, det vil jeg gerne, og må ærligt indrømme, at jeg var en lille smule skeptisk, men jeg tænkte, det skal have en chance. Og jeg bliver sådan helt rørt lige nu, fordi da jeg læste den bog, så var det som om, at der bare var en masse brikker, der faldt på plads. Det var som om, at jeg lige pludselig holdte en helt ny, at jeg havde en helt ny indgangsvinkel til, hvordan at jeg kunne kommunikere i forhold til sex og i forhold til Visvas, og hvordan at vi sammen kunne udvikle det her til noget, der lå langt, langt dybere end den her overfladiskhed, som rigtig meget af mine seksuelle oplevelser havde været baseret på, og som jeg også lidt var blevet vokset op med, kan man sige, at det handlede bare om at trykke på de rigtige knapper, og så skulle det nok fungere. Men det var bare min erfaring, at det her med at trykke på de rigtige knapper, det bare ikke altid virkede, fordi jeg er ikke en maskine, og det er der ikke nogen af os, der er. Og det har været banebrydende at komme i gang med det her hele approach, som Slow Sex-bogen er bygget op omkring, og som The Making Love Retreats er bygget op omkring. Og vi gik selvfølgelig straks i gang med at udforske, og fandt ud af, at de også kørte de her live retreats, Diana og Michael Richardson i Schweiz, og ville selvfølgelig straks melde os til, men der var en tons lang venteliste, så det endte med, at det først blev det efterfølgende år, at vi rent faktisk kunne komme på et retreat. Så i mellemtiden så eksperimenterede vi selv med bogen, og det var også rigtig rart, og det gav os en del, men jeg manglede også bare lidt den her med, vejlede mig, vise mig, hvad vej jeg skal gå, snak til mig, få kontakt med andre mennesker, som vil det samme, og som er nysgerrige på også, at der måske er mere til sex end bare den rent fysiske akt. Så da vi endelig kom på det her retreat, der var det en total game changer. Det har virkelig været en helt ny måde for os at udforske os selv på, og hinanden på, og seksualiteten på. Det har givet et helt nyt grundlag at arbejde sig ud fra, hvor vi har, kan man sige, er mere i stand til at give slip i det her præstationsræs, som det ofte har været, og mere synke ind og mærke at være i vores krop, og ikke tænke på, at sexen skal udmåne noget specifikt, men mere, at det er et udtryk for kærlighed mellem manden og kvinden, og at vi kan tage det med i os. Og så kan det godt være,
det nogle gange giver kæmpe udfordringer, fordi det gør det. Alt er bestemt ikke rosenrødt herefter. For det giver selvfølgelig en masse udfordringer, fordi vi kommer også ind i sårbarheden. Vi kommer ind og virkelig åbner op, og vi kommer ind og mærker os selv, og vi kommer ind og mærker den anden. Og det er om noget meget, meget udfordrende, når man lige pludselig skal stå i sit fuldstændig nøgne, sande jeg, og dele det med et andet menneske. Og det lykkes ikke hver gang. Der er stadigvæk dage, hvor jeg lægger mærke til, nu lukker min krop lidt ned her. Men forskellen er, at nu er jeg fuldstændig opmærksom på, at okay, nu lukker min krop ned, så jeg kan tage forskellige forholdsregler og forskellige skridt til lige så langsomt at finde tilbage ind i trygheden, hvor kroppen tør at åbne op igen, og hvor jeg tør at åbne op igen. Og det samme gælder også for vice. Fordi når vi kan give slip i alle vores roller, og virkelig komme til stede i vores egen krop, så ændrer det totalt kvaliteten af elskoven. Og det er en af de ting, jeg har erfaret. Så handler det ikke lige pludselig mere om, at vi skal have vildere eller bedre eller mere hot sex. Eller det handler ikke om, at vi skal trykke på de rigtige knapper. Men det handler om at være dybt til stede, hvor vi sanser hinanden igennem et lag af kærlighed og nærvær. Og det er det, der er så ultimativt tilfredsstillende for mig og for rigtig mange andre. Og måske også for dig. Måske ved du det bare ikke endnu. Det har givet mig mere frihed, og vi bliver meget bedre til at snakke om, hvad det er, der sker i os og imellem os. Så vi kan stå af det her præstationsræs, og så vi kan stå af det her med at gætte eller, på, hvad det er, den anden føler, eller tænker eller mærker. Fordi vi kan bare snakke om det i stedet for. Så er vi ikke lige pludselig bundet den her usikkerhed af, synes den anden nu, det her det er godt nok, eller du ved, burde jeg være noget andet eller gøre noget andet. Men vi kommunikerer bare, hvis der er noget, der ikke føles rart. Så vi ved, at det her, det kan jeg mærke, det er med til lidt at lukke min krop, eller det her, det føles dejligt, det er med til at åbne mig mere af det, tak. Og den her feedback, den gør simpelthen, at der ikke længere er den usikkerhed, som gør, at vi kan stige på det her præstationsræs, som jo, tænker jeg i hvert fald for mit vedkommende, har været baseret på usikkerhed, fordi jeg ikke har vidst, om det jeg gjorde var godt nok, og fordi jeg ikke har vidst, om den anden egentlig nød det, og fordi jeg var så meget mere over i den anden, på den andens nydelse, og fokuseret på den anden. Og lige om lidt faktisk, Kristi Himmelfartsdag, så tager vi afsted på vores 4. retreat. Vores 4. Making Love Retreat i Schweiz med Diana og Michael Richardson. Og vi har fået nye oplevelser og indsigter med os hver gang. Og vi er så taknemmelige for, at vi faktisk af Diana og Michael er blevet godkendt til at holde The Making Love Retreat her i Danmark. Og vi starter den første gang den 7. til 14. oktober på Møn Retreat Center. Og det glæder vi os fantastisk til. Det skal siges, at Diana og Michael Richardson, udover at hun har skrevet den her bog Slow Sex, så har de også skrevet flere andre bøger omkring tantra og parforhold. Og de er meget velkendte og nogle af pionererne inden for hele det område, vi kalder conscious sexuality og loving. Så det har været en fantastisk gave og kan få lov til at bringe det her videre, fordi vi vil så rigtig meget dele det her med andre, som jo også står måske med samme dilemma, som gerne vil ind og mærke og sanse meget mere, og som gerne vil opleve lidt mere omkring, hvad det egentlig vil sige virkelig at elske. Og her den 3. juni, der holder vi en gratis intro-talk omkring The Making Love Retreat, hvor vi kan man sige, lidt giver fundamentet i, hvad er det egentlig, det her det handler om. Og vi skal blandt andet ind og snakke omkring kønsorganernes intelligens. Og jeg kan allerede nu se, at der måske er nogen, der sidder og løfter øjenbrynene og tænker, kønsorganernes intelligens, har de en intelligens? Og ja,
inden for tantraen, der snakker vi faktisk om, at kønsorganerne har en intelligens, og at de faktisk er i stand til at kommunikere, hvis vi ellers er stille nok til at lade dem kommunikere, hvis vi ligesom kan tune ind og lade kroppen snakke, i stedet for hele tiden at være oppe i hovedet, hvor sex for rigtig mange vedkommende foregår, fordi vi hele tiden er så fokuseret på enten tanker omkring, om det her nu er godt nok, eller vi er måske oppe i fantasier, eller alt muligt andet. Så det er en måde at trække elskov ned i kroppen på, frem for i hovederne, fordi uanset hvordan vi vender og drejer det, så foregår elskov imellem to kroppe. Og det er lørdag den 3. juni, det er pinsen. Det er fra kl. 15 til ca. 16 her i Soul Bliss på Vesterbrogade i København. Det er gratis, og du er meget velkommen. Men du må meget gerne lige ringe eller sende en mail og fortælle, at du kommer, bare så vi er sikre på, at der er plads nok. Du kan sende en mail til soulbliss@soulbliss.dk eller ringe på 53 37 78 82. Jeg lægger lige nede under videoen her, lægger jeg lige de her informationer også, så du kan se det. Det vil være en fornøjelse at se dig, og have det godt indtil da.